Så den her video, den handler om error handling og REST. Fordi det, der er vigtigt, det er, når vi har en RESTful endpoint, så vil vi altid gerne sende JSON ud fra det. Men hvis vi får sådan en fejl på vores server, en fejl 500 en eller anden slags, det kunne være en null pointer exception eller en database exception, et eller andet lignende, så vil programmet crashe, og det betyder, at Tomcat vil sende en standard fejlbesked med metodestakken ud i HTML-format. Og det vil vi ikke have, fordi vi vil gerne have, at vores frontend-kode nemt kan konsumere den fejlbesked, der er kommet fra serveren. Så vi vil altså rigtig gerne have, at der kommer noget JSON med en HTTP-statuskode. Hvad det er, der er gået galt? Er det en fejl 404, at vi ikke kan finde den ressource, der er efterspurgt, eller er det noget lignende? Så vil vi gerne have, at der er en fejlkode, og at der er en fejlbesked. Så det vil sige, at over på vores backend-server, der har vi Java Exceptions, og på vores REST API, vores JSON, som vi spytter ud af API'et, der vil vi gerne have, at det kommer ud, at de exceptions bliver oversat til JSON. Så inde i vores startkode, der har vi en folder, der hedder error handling. Hvis vi kigger ind i den, så ligger der nogle forskellige filer herinde. Der er en exception DTO, der er noget exception mapper. Her er det, man er faktisk to forskellige af. En konkret person not found exception mapper, og en mere generel generic exception mapper. Og så er der sådan en person not found exception, sådan en custom exception, som går specifikt på, at vi ikke kan finde en bestemt person. Lad os prøve at se, hvordan den ser ud. Den er super simpel. Den tager bare en message ind i konstruktøren, og så sender den message videre til superklassen, som altså er exception. Så det er bare en nedarvning fra exception. Lad os prøve at se på det, hvordan vi bruger den over i person-facaden. Når vi for eksempel prøver at sige get by ID her, så tjekker vi. Vi prøver at finde en bestemt person på det ID, der er blevet sendt med ind. Og så hvis den metode har returneret 0, så betyder det, at personen ikke kunne findes nede på databasen. Og i det tilfælde så kaster vi en ny person not found exception, hvor vi fortæller, giver en fejlbesked tilbage igen, som vi lige så inde i den person not found exception deklaration. Denne her exception, den vil vi gerne have lavet om til JSON. Det kan vi gøre på flere forskellige måder. Vi bruger JAX RS, det framework, vi bruger til at lave REST med, det bruger vi til at få mappet vores exception over til noget JSON. Og der bruger vi sådan en exception mapper. Lad os prøve at se på den en gang. Person not found exception mapper. Den ligger her. Og som vi kan se, så er den annoteret her med provider. Og den provider kommer fra JAX RS. Så den provider, det er den, der gør, at vi, og så det, at vi implementerer det her interface, exception mapper interfacet, som er et generisk interface, hvor vi så fortæller, hvad det er for en konkret exception, der skal mappes her. Så provider annotationen gør, at JAX RS opdager den her klasse, og vores implementation gør, at vi kan blive i stand til at få JAX RS til at mappe den over til noget JSON. Fordi den implementerer den metode, der hedder toResponse, og det er den, som JAX-frameworket har brug for at kunne lave et response, der kan repræsentere den exception i form af noget JSON. Så responset, der kommer ud her, den har en statuskode 404, har vi sat den til. Entiteten er den error, der er kommet ud, som bliver lavet om til JSON. Og så er det media type application JSON, så bliver den billedet returnet. Så det er det her, der kommer ud af det. Det var det, vi så et eksempel på i en tidligere video. Når vi kører den her kode herindefra, så kan vi se, hvis vi kører den med et ID heroppe, som ikke er der, for eksempel 100, og så kører den her. Og nu skal vi lige have tændt for serveren først.
sådan der. Sådan, og så prøver vi lige igen. Ja. Der, så kan vi se, den besked, vi fik tilbage, den hed code 404, the personal entity with ID 100 was not found. Godt. Så det virker altså. Vores mapning virker. Endpointet ser sådan her ud. Så vi kigger ind i person resource. Der hvor vi prøver at lave et get request på ID'et. Det ligger heroppe. Der. Det er den her metode. Og vi kan se, at den under normale omstændigheder, så laver den et response, og så hiver den resultatet fra facaden ind, laver det om til JSON, og billeder det, returnerer det. Men hvis den her metode, og det er jo den metode, der gør det, den kaster en exception, så har vi skrevet her, at den kaster sådan en person not found exception, fordi den her kaster den exception, så den bliver kastet videre ud af den her metode, og så bliver den altså grebet af frameworket og lavet om via mapperen. Der. Vi kan jo have mange forskellige typer af exceptions, og det kan være svært at sidde og lave mapper til dem alle sammen. Derfor så kan man også lave sådan en generic exception mapper. Lad os prøve at kigge på den en gang. Så det er den samme implementation. Den har provider her, den implementer exception mapper, men i stedet for den konkrete metode, den konkrete exception, så har vi her mappet på den generisk, på den type, der hedder throwable, som er den allerøverste i exception-hierarkiet. Så det vil sige, at på den måde, så får vi fat i alle exceptions. Uanset hvad det er for en exception, så bliver den altså mappet her. Og den måde, Jax håndterer det her på, det er, at den tager de mest specifikke først, og hvis der ikke er en specifik exception til lige en specifik exception mapper til lige præcis den exception, så går den niveauet højere op. Og det vil sige, at den kommer altså, hvis ikke den finder den exception, der er blevet kastet ned i en eller anden form for mapning hernede, så tager den denne her og kører den igennem. Og den fungerer jo på samme måde. Den overrider en to response metode. Og i det her tilfælde, der er der så nogle lidt flere detaljer på. Den siger for eksempel, if instance of web exception, web application exception. Det vil sige, hvis det konkret er af typen, den her throwable, hvis den er af typen web application exception, så laver vi den om til en exception DTO i det her tilfælde. Og den exception DTO, den har vi liggende her. Den har dybest set bare en statuskode og en string message, altså en HTTP-metode og en HTTP-kode og en message. Så tilbage til den her. Ellers så laver den exception DTO'en ud der, hvis det er en anden type. Så tager den bare fra typen get reason phrase, det vil sige, hvad er det, der er gået galt. Så bygger den responset op på samme måde, og så får vi altså både en entity og en for at annotere den også med en media type. Yes. Og hernede i den her getStatus metode, som var den vi brugte heroppe, getStatus, getStatus typen. Her. Der kigger vi også på, om det er en web application exception. Hvis det er det, så får vi bare responset tilbage, ellers så returnerer den en status internal server error, så det vil sige alle andre, og internal server error, det er bare en status 500, så det vil sige alle andre fejl, der ikke er en web application exception, den vil bare få en fejl 500. Et eller andet på serveren er gået galt. Internal server error. Ja.
Den eneste ting, der mangler at sige, det er, at Web Application Exception har en særlig status, fordi den Web Application Exception, hvis vi ser, hvor den kommer fra, den hører til JAX-frameworket. Det er altså en exception, som ligger i frameworket, og det vil sige, at lige den her exception, den kan man faktisk bruge til at kaste direkte. Den behøver man faktisk ikke at mappe. Vi kunne godt over i vores REST endpoint, faktisk bare herinde, der kunne vi godt, hvis et eller andet var gået galt, så kunne vi kaste en web application exception her. Og hvis den bliver kastet ud af endpointet, så bliver den automatisk grebet, uden at der er en mapper for den her. Og så bliver den lavet op til en til JSON af sig selv. Så den har en lidt særlig status. Men vi har nu i det her startkode setup valgt at gøre det på den her måde, at vi får grebet alle exceptions via de her mappers, og så får vi sendt dem, så får vi mappet dem ud på den måde. Så derfor har vi ikke rigtig brug for den der særlige Web Application Exception fra JAX AS.